at 3H altid kommer for sent til mine fester. Ja, men hvad havde du også regnet med, Sille? De skulle have været her for en time siden, og det sker hver gang. Du har ret. Nu ringer jeg til dem. Der fest hos Selma, men hvor er alle henne? Vi kommer sent til alt, vi kommer sent hjem. Janne Klau og sagt, som vi i Bethlehem. Jeg Jesper vagt til Jesu fødsel, skal på plejehjem. Jeg kommer og spille smart med en 12 i hugen. Mine piger skriger, tager til gilder hele ugen. Anden halvleg, vi skår hinanden til julestuen. Klasse indsats på kryds og tværs af regnbuen. Fra det 1 gav vi dem første hjælp. Musik på A, aktion, Annette står igen. Hvad vil de gøre, når vi siger farvel? Efterlader sig Anne uden rollemodel. Lærerne elsker os, de ved vi førende. De andre klasser er 3. jul, så vi vil være dem. Vi vinder hele trusselsløb uden at røre det. Ved ikke, hvad fuck I har gør med? Udenfor. Lige om lidt. Jeg er der snart. Bare vent. Bare vent. Bare vent. Jeg ved godt, de er utålmodige, bare vent. Udenfor. Lige om lidt. Jeg er der snart. Men bare vent. Bare vent. Bare vent. Jeg ved godt, det ikke er nemt, men bare vent. Okay, nu har jeg fået fat på dem. De er på vej. Nogle af dem var lidt uhøflige. Men vi skal bare vente. Så de er her lige om lidt. Ej, hvor fedt. Okay, det gør vi. Vi har faktisk fået et par afbud, og vi har sendt nogle hilsner, dem der har et afbud. Vil du lige se det? Ja, 3H, så er det færdigt. Og kæft, en milepæl. 3H, mit navn er Vlado. Kæmpe stort tillykke. 3. klasse på Sankt Anne Gymnasium er det bedste. Det er Morten Messersmith her. Hej Morten. Du holder som altid lidt med dit dyr. Jeg står her med 3H på Sankt Anne, som alle ved. Du kan stadig nå at skifte hold, Morten. Det gælder både på Sankt Anne og i politik. Og ja, det her er jo egentlig ikke noget, jeg gør, men når det er folk fra Sankt Anne Gymnasium, så er det klart, så har jeg et lytpunkt i hjertet op, så det er også 3H, som jo bare er den bedste. Ej, hvor var de søde. Jo, men jeg fik faktisk aldrig fat på Vigo. Vigo? Ja, Vigo. Har du været på ham? Vigo. Vigo. Kunne have drama, men det vil være slægtens slags. Det panorama er fra Vestegn til Fax. Og vi vil savne os. Men vi vil kun savne mig. Og vi var trivselsklassen først. Så meget trus, vi blev bolde dig. Kunne du lide os for mat var svært. Du sagde gennemsnittet var alt for lavt. Vi kan huske alt det, vi har lært. Men det er glemt. Nu skal vi gå basær. Der var himlen grå. Vi skal ud i det blå. Det er de meget de sidste løsning, vi består. Vi sætter huren på spor. Der er flere tegn for. Det var det hele, du siger, vi får dem til 3H. Det er dejligt, folk er begyndt at komme nu. Ja, det er så fedt. Og se, der kommer Irene. Lad os gå og sige hej. Folk de skifter ind i H, for vi så en stund. Bæller en, giver den op for dem, der ikke nåede det. Alle ved, vores løn var altid lovende. 12-tal, vil bestå det. Julie, lad os se på det. Skøller i skolen over. Vi får guld, det får kover. Fjerde modul, vi sover. Hunden den lover. Fatte ligesom brystvorter. Om at putte den som en sixpack. Photograph is Sammy's chickleback. Giv om at på en porter. Ind i 2G, ud af ABC, ind i H. Vi så kolde ved sne. Alle vidste, det skulle ske. For vi har forladet skolen som legender. Har patenter på procenter. Vi studenter! Gys, kordi, cirko, sorti, overtuller, nordi, alt det får de fra H. De ved det går hurtigt. H, og med vi er hurtigt. Vi er
sjæle, der rider rundt i skeletter dækket med kød. Og vi suser gennem nattehimlen på en sten. En desolate rock igennem rummet med flere tusind kilometer i timen. That's so beautiful. That's wonderful. Imagine that. You have no worries. Drinking beer on a Wednesday? Of course you do that. That doesn't matter. No one cares, no one cares. That's beautiful. Welcome, MTV Cribs. Så er det klart, det er